vores skandinavisk yoga- og meditationsskole har givet mig de værktøj, som jeg har haft brug for at lære mig selv bedre at kende. Både i det aktive liv og også i det indre. At komme her giver mig en styrke og en ro. Og specielt meditation og åndedrætsøvelserne, synes jeg, gør, at jeg kan få et større overblik i min dagligdag og slappe mere af over for alle de krav, der er. Her på skolen lægger vi specielt vægt på fordybelse med yogaens klassiske stillinger, med åndedrætsøvelser, med dybdeafspænding og med meditation. Vi underviser i kursusforløb, der giver mulighed for at skabe en gradvis udvikling, og samtidig giver det mulighed for at gå i dybden med de enkelte teknikker. Yogaens formål er at lede frem til en dyb hvilen i dig selv, hvor du kan være med det, som er uden modstand eller anstrengelse.